må I gerne. Okay, det der det er gletsjeren. Ja. Og så er der hul her. Så er der, ja, og så bliver der dannet en lille sø foran. Ja. Ja. Og så det her. Så det er en tunnel. Nej, det er en smeltevandsdal. En smeltevandsdal. Eller, Og det der, det er dødisen. ja. Okay. Og det kan også godt være en tunnel også, det der, tror jeg. En tunnel. En tunnelås. Skal fjerne, eller så får jeg det over. Nej, jo. Det er en tunneldal. En tunneldal. Det er en tunneldal. Ja. Og ikke noget smeltevands. Bare tunneldal. Okay. Jamen, det, altså, det er enten... Det er det altså, samme, enten, ja. Lidt. Cirka. Så det har været under. Tunneldalen har været under. Tunneldalen har været under, og så er der simpelthen åbent. Og så... Fordi gletsjeren, den har jo ligesom været helt herfremme. Ja, altså man kan sige, smeltevandssletten eller smeltevandsdalen er jo en efterfølger på det løb, der er foregået under isen. Som vil være tunneldal. Som vil være tunneldal. Okay. Hvilket så ikke i teorien holder, men det er så det, man antager. Okay. Og det der, det er randmoræne. Fordi det der gletsjeren kom frem, eller hvad? Ja, det her det er randmoræne, det der. Det er randmoræne. Og det der, det er jo også sådan en lille sø. Smeltevandsdalen. Det er opholdslinjen, det her. Okay. Nå, det er opholdslinjen. Og så er der hul. Randmoræne. Det her er randmoræne. Det her er opholdslinjen. Nej, er det ikke den her, der er randmoræne? Nej, det her. Efter det her, der er smeltevandsdal. Vi skal lige være helt enige. Det er jo randen. Ja. Er det der randen? Det er randmorænen, ikke? Jo, det er det. Det er randmorænen. Og hvad er det? Opholdslinjen. Hvordan, så fortæl lige, hvordan randmoræne er dannet igen. Det er jo fordi gletsjeren den kom frem her. Og så stopper den. Og så trækker den sig tilbage igen. Ja. Og så er det alt det snavs og materiale, den har trukket med sig. Ikke? Lige præcis. Noget af det er skubbet op foran, og andre ting, som er randmoræne, det er egentlig bare jordklumper, store massive jordklumper, der er skvært ned foran sådan en is. Alt sammen er samlet op der i kanten. Ja. Det er du ret. Godt! Ja. Og så går vi herned. Hvad sker der så? Så kommer smeltevandsdalen. Det er alt det her, der er smeltevandsdalen. Nu kan jeg jo ikke sige noget. Nej, smeltevandsletten, undskyld. Nu skal vi høre Rasmus. Hvad siger du? Smeltevands hvad? Smeltevandsletten. Og der kommer også søer ved det, Er eller det hvad? det her? Ja. Det er smeltevandsletten, alt det her. Alt det der? Okay. Ja. Og så er der så en, Husk at filme dødens. der er så en dødisklump der, Dødis! som langsomt smelter. Og så, hvis der, nu ved jeg ikke, var der jord i den der? Det var der ikke, det var ren is. Det er bare rent, der er jord i den nu. Ja. Ovenpå den. Så hvis der var jord i den isklump der, så ville det jo også lægge sig der, og så man får sådan en bakketop eller sådan noget. Ja. Men hvad kalder man Og så kan vi se, man kan se meget sådan her. fordi der er ikke bevæget sig noget is. Der er der ikke været noget is der. Når isen ikke bevæger sig enten frem eller tilbage, så er de døde i. Så er det kan stå. Jamen, der har jo slet ikke været isen, har jo ikke været fremme her. Har den? Prøv at se, hvordan vandet har eroderet sådan noget is her. Den har faktisk kørt ind i kanten her. Men nu spørger jeg lige om noget. Isen har jo ikke været fremme her til. Du skal, hvad laver du? Så lægger vi den til herovre i stedet for. Men du ødelægger jo vores forsøg her. Nej, nu ser man Nå, sådan døde lige is, så det meget. kommer til at sidde. Lige meget. Men det jeg siger, det er, der har jo ikke været is herfremme. Først gang vi var. Nej, det har det ikke. Hvordan kan det så komme derhen, hvis det er døde is? Hvis det er døde is, så betyder det, eller det der er skyllet ud her, det kunne lige så godt have været et kæmpe stort klimastykke. Så det er bare røget med vandet? Det er røget med ud af det, der hedder et jøgeløb. Jøgel. Hvad er der jøkken? Så den er kommet fra et jøgenløb, men det er stadig død is. Det er en klump døde is, ligger der. Ja. Hvad så med det der ligger der? Det er også død. Jo. Nu er det blevet til døde is. Dødis. Her var det en del af gletsjeren. Okay. Ja. Det er simpelthen døde is, det er egentlig bare stykker af gletsjeren, der er brækket af, og ikke rykker med ind frem og tilbage. Og det der, det er Vesterhavet. Det synes jeg, det skal være. Vesterhavet? Ja. Okay. Så alt det, du ser herude af, der hvor vandet kører ud over en slette, det er jo egentlig det, vi har ude i Vestjylland, det område. Ja. Det mangler måske egentlig en vigtig detalje i den her opbygning her, fordi hvad er det, var hele Vestjylland dækket af is sidste istid? Nej, det var kun noget. Det var kun noget af det. Så vi sagde, at det hele var det. Det er det. Så hvad kunne der være herude på en smeltevandsslette, som egentlig ikke har været? Der kunne godt have været noget bakket noget. Det kunne være noget. Vi skal have det hele med. Det mangler bare sådan en stor vigtig del her. Den har jeg glemt i forbindelse. Der mangler, den smelter bare, skal der. Ja, den smelter bare. Det her, det illustrerer noget fra næst sidste istid. Kan I huske sådan noget, det hedder? Altså, det er sidste gang, den var der. Var det den der, hvor der havde lagt sådan en... Ja, det er faktisk ikke nogen af de, det er egentlig ikke nogen af de landskabstyper, vi har snakket om. Men det er egentlig bare gammel randmoræne, eller gammel morænebund fra den sidste istid. Der har isen Det er dengang isen, den har været fremme, og så er den rykket tilbage. Og så er nu den kommet igen, og så går den tilbage. Og så er den ikke kommet lige så langt frem som før, eller hvad? Det tror jeg, du har ret i. Mark, vil du putte det
Skal jeg sige det igen? Nej, jeg vil lige gentage det. Okay. Ja. Hvad hedder det? Om det der smeltevandssletten, er det der ligger, der er op før morænen eller efter? Det er efter randmorænen hernede af. Det er det flade område nedad her. Ja. Okay, nævn det lige igen. Sig det igen. Okay, nu skal I høre her. Er I også med? Ja. Michelle og Annabella er også med. Vi er jo gennem at lave nogle ting om. Ved sidste istid Vejsel, ikke også? Der havde isen sin maksimale udbredelse, den der hedder hovedopholdslinjen. Det vil sige, at hele Vestland var ikke dækket af is. Det landskab, man kunne se ude i Vestland, det var jo så fra næst sidste istid, som hedder Sale-istiden. Der var hele det Sale-istid? Ja, der var hele landet dækket af is. Det vil sige, at de højtravende toppe, vi har ude i Vestland, det er sådan nogle gamle bakkeøer, hedder det, som egentlig er moræneaflejringer fra næst sidste istid. Så har vandet fosset ud og lavet en smeltevandsslette imellem de her aflejringer, og jo, det er meget ned i det. Og så har vi stadigvæk de her bakkeformationer ude i Vestland stadigvæk, selvom det er meget fladt imellem os. Så har vi stadigvæk gamle aflejringer fra Sale-istiden, altså næst sidste istid, til at ligge ude i Vestland. Men det betyder det så også, at de bliver sådan meget lange, og så bliver det meget lange. Forklar, hvorfor gør de det? Ja, fordi det er sådan... Det Fordi de er fladt imellem. Ja, det bliver fuldstændig. Det er sådan nogle langstrakte bakker. Hvis I nogensinde får vi lave ud til omkring Skjern, og den vej ud af, og køre sådan en nord-vest-linje, nej, nord-syd-linje, så kan man køre fra en bakke, så kan man se næsten 1,5 km kører man nedad, og så begynder man at køre opad, og så kan man bare se ude sådan 3 meter ude i horisonten, der kan man se den næste bakke. Så kører man faktisk sådan ned på smeltevandssletten, og så kører man op ad bakkeøerne igen, op til toppen af bakkeøerne. Der ligger sådan 2-3-4 stykker i Vestjylland, Sydvestjylland, Syd- og Vestjylland. Og så var det også sådan, at alle de store aflejre, de store sten, de ligger deroppe, men så de små, de ligger hernede. Det er faktisk ikke den her. Nej, hvorfor er det? Fordi at der er mest smeltepunkter, som derovre, Ja. der ligger de store sten først, så bliver der mindre og mindre hernede, og så lige med ud, så er der sand. Det er egentlig sådan noget smeltevand. Det er egentlig sådan en sorteringsmaskine, kan man sige. At det der tunge, det falder til bunds først, og så det der finere og finere kan transporteres længere og længere væk fra gletsjeren. Sidste gang der fandt de en masse guld derude, det ved jeg ikke, om gør i dag. Guld? Små perler og sådan noget i det her. Det var det derovre. Det var det, du sagde, der bare for den butik, jeg ikke kendte, hvad fanden det var. Okay. Jeg ved ikke, hvad det er. Hedder du ikke Lego? Nå! Jeg tror du sagde Belego. Ved I til, hvad fanden er Belego? Har du en velvilje? Sikkert. Jeg har fundet en lille sten. Kun ja. Hallo, stop den her. Nej, er vi færdige? Nej, Nej, jeg synes, I skal lige prøve at lade det løbe til ende, og så... men vi har snakket helt igennem, ikke? Ja, det er det, Men du sagde... Nok dumt spørgsmål. Meget dumt. Men du sagde, at ved den der sale i tid, Ja. Den der. næst sidste i tid, Ja. der dækker hele Danmark. Ja. Så kommer det dumme spørgsmål nu. Ja. Hvordan kan der så være sådan en... Det er ikke en opholdslinje. Nej. I vores tilfælde her, der har vi randmorænen som hovedopholdslinje i Danmark. Ja. Ja. Så har du hele Vestland, det er den flade slette. Ja. Men i og med, at Vestland er næst sidste istid, der dækket af is, så har den også lavet bundmoræne eller bundaflejringer hen over hele Vestland. Det er det, vi snakkede om sidste gang. Det med den der... Ja, smeltevandsdale. En bundmoræne, det der, når isen den glider hen over landskabet, så udjævner en landskab lidt og aflejer noget, der hedder tilt, som er en blanding af sand og grus og ler og så videre. Det kan afleje sådan en halv til måske 3 meters tykkelse hen over det eksisterende landskab. Når så isen trækker sig tilbage, så er den jo efterladt landskab. Og isen så skyder frem igen, så laver den en randmoræne i det eksisterende landskab. Smeltevandet, det er jo sand og grus, og jo der i det gamle landskab. Så de blev faktisk højere sidste gang, men nu var der vand mere, så bliver den endnu højere eller endnu længere, fordi vandet det så tager det ved siden af væk, eller? Ja, den æder i siderne, Ja. men den bliver ikke højere her. Der er ikke noget afleje sig ovenpå. Nej, så længere. Nej, det vil jeg ikke sige. Den virker vel højere, hvis der er det andet, det går sådan nedad. Ja. Og siger alt det her vand er væk, ikke? Hvad siger du? Siger, at vi startede med, at det her det var sådan rimelig okay fladt. Ja. Og så havde du den der. Ja. Og det var stadigvæk rimelig okay fladt, men så kommer vandet jo.
Ja. og går udenom, så må det jo være på en eller anden måde, når der er tryk nok på, gå nedad her. Det er jo det derfor, der er de der små nogen her. Den slider i kanterne her. Den slider også noget i kanterne, så bakkeudene bliver egentlig et i kanterne, ligesom i randmorenden. Hvis I fortsætter det her forsøg i lang tid nok, så... Jamen, så bliver det der også højere jo. Hvis du tænker på første gang, du havde den. Ja, på den måde, at fordi den fjerner alt det her omkring her. Ja. Det kan man sige, men typisk så bliver det bygget sand på. Ja. Ej. Og det her is, det er smeltet væk, så kan man forestille sig herovre. Eller sådan, der er kendt rundt her, og så en sø inde. Ja, så er der en lille sø derinde, ja. Jeg skal ind og kigge til de andre. Men prøv lige at fylde lidt mere vand i, og så prøv at se, om der ændrer sig nogle ting. Og så kører vi forsøget. Det er bare dødis. I 15 minutter. Ja, det smelter. Og prøv at se, når den er bukket ned, så der kommer sådan en sø. Prøv lige at tage den op, og så se, om der kommer sådan nogle render. Ja, prøv lige at se en prop i den. Jeg gider ikke over ved det selv. Prøv her, vi tager det bare det vand og putter i den der. Undskyld. Nej, det kan vi ikke. Det kan vi da sagtens. Jamen, tror du ikke, det bliver sådan noget? Nej, men det er nogen, der ikke ødelægger. Gør jeg heller ikke. Vi leder efter lille her. Jeg tror ikke, der kommer andet til at Sabrina, nu stopper jeg den.